Ciao e a tutti. Hej sammen, Axel her, også kendt som Den Danske Hand, og velkommen tilbage i Battlefield 1. I den her omgang, der spiller jeg sammen med Fresh. Vi spiller på Suez-kanalen, og vi spiller Operation som Defenders. Jeg spiller som Recon, og jeg løber med Lee Engfielden med karbin-versionen. Husk at blive helt til slutningen af videoen, hvor jeg har en kæmpe flammekaster killstreak. Jeg håber, I vil nyde videoen. Husk at give den en like, hvis I gør. Det hjælper min kanal rigtig meget. Den Danske Hand, I see you enjoy it! Ja, den skal ikke have mange skud den derude. Hvis jeg lige kunne få noget armor af nogen, så ville jeg kunne tage den ud. Ja, selvfølgelig her. Det skal jeg, så jeg har ikke armor hele tiden. Og du skal have de små med armor bags. Ja, de store. Ja, det skal de små, fordi de store de giver normal armor bedre, men de giver ikke special armor så hurtigt. Nå, så lærte jeg noget nyt. Jeg har også granatlauncher, men den har jeg brugt alt skud til. Og jeg skal tage den. Derovre, der er to tanks på noget nu. Tanken kommer over. Den kommer, jamen jeg har ikke noget at tage den ud med. Ja, om på den så. Jeg løber over på modsatsiden. Jeg løber op ad den lige nu. Ja, det går lige løb. De har, hvad hedder det, sentry ude højre. Kan du få stoppet det der? Det ved jeg ikke. Der er rimelig mange fjender. Au. Hvad sker der? Så er der en granat. The enemy has armed objective apples. Men generelt så er de små små packs er bedre både som medic og support, hvis jeg kan se. Ja, men jeg skifter. Men mindre der er mange der skal have armor selvfølgelig. Ja. Jeg skifter. Nej, jeg død. The landship selvfølgelig. Always the landship. Han er død. Ham der med Uber. Nice. Personen. Yes. Godt spil. De der crossbow, de er altså slet ikke så tosset. Nej. Især når du har de små packs, så du kan få armor til den hele tiden. Kan nå det, kom nu. Yes, jeg nåede det. Okay, så er jeg stød. Brændt ihjel. B. Nå, okay. Sentry. Nej, jeg synes, er der en eller anden, der stiller den foran, så jeg ikke får bare netchart til sentryen. Jeg så det godt. Der var, de lavede bare meat shield for ham. Det er selvfølgelig også meget lækkert for ham, kan man sige. Ikke for mig, som ellers ville have fået ham, men... Men jeg skyder en crossbow hen til der, hvor bomben var. Men jeg er ret sikker på, grunden til, at vi taber lige nu, det er, at de har to kampvogne, og vi har 0. Og det er, fordi de har fået vores. Ja. The enemies are being halted by our artillery barrage. Retreat. Düşman tankı. Jeg spawner bare. Jeg ved ikke om det er en god idé. Jeg kan altså køre sig over. The enemy is advancing. Ja, en til mursten tank. Har de en til tank nu? Ja, mursten.
to mursten nu. Ja, den ene er lige død. Ah, okay. Enemy coordinates have been sent to our artillery. Lige nu er det lidt stille, synes jeg. Ja. Og der er jo noget, hvor A var. Ja. Jeg fik to dernede i farven. Ja, der var også nogle gode kills her. Der var en på hest. Oh, fuck, man. Oh my god. Hest ind i byen. Jeg blev bare sporet i luften. Ja, jeg ved ikke lige hvad. Og så døde jeg. Det er også nu. Au. Shotgun. Suck. Nu skal vi videre, man. Bare pas på, Jeg løber op på tag, lige ved siden af B, så kan jeg få dem måske. Der er selv nogle af fjenderne op på tank. Nej, så går der ild i mig. Det var ikke det, der var meningen. Fuck gas! Medic! Jeg havde ikke noget med at løbe så langt ud, da jeg hoppede ud af det vindue der. Og bare lige ned i noget ild. Oh. Du kan ikke se nogen. Tag. Lad ikke stå mig inden. Ej, jeg døde på vej op på taget. Jeg vidste, det ville ske. Men der er en eller anden shotgun, selvfølgelig. Der var kampvognen. Fik ham på hesten. Au. Kampvognen får øje på mig. På huset, og... Nu er lige pludselig ikke deroppe. Kan jeg lige få en riff? Riff. Yes, tak. Fik en riff. Lad os bare have den her over. Jeg løber hen mod B. Over mod dig. Hedefi savunulması lazım. Der er en eller anden klish. Åh, sniper. Et eller andet sted. De er over et eller andet sted, man. Mursten på vej hen mod os. Ja, det ser jeg. Løber. Tanken er for færden af mig. Ja, det bigger lidt liv lige nu. Jeg vil ikke bruge en medic. Ej, det er dårligt. Du vil ikke bruge en medic. Jeg går og assault nu. Jeg gider ikke på spor. Jeg dør nu. Nej. Medic! Medic, dude! Åh, oh, nice. Vest, kommer de frem, vest. Jeg tager anti-tag kun med. Det er sådan. Åh, oh, hvordan lykkedes det? Jeg forstår det ikke. Men det lykkedes. Er tanken nede? Nej vel? Ja, disabled den lige, mand. Jeg vidste slet ikke, hvad jeg kunne. Jamen den... Slå den ihjel med flammekaster. Nej, den foran mig! Jeg slå den ihjel med en flammekaster. Jeg vidste slet ikke, hvad jeg kunne. Men Jeg var lige ved at få den med granat. Nå. Og så købte du ind foran mig, og så kastede jeg den ind i dig. Ups, undskyld. Crispy! Jeg har virkelig meget brug for medic. Hvad er der? Er du medic? Nej. Hæft, der er mange. Au. Medic, for helvede. Jeg har brug for medic.
Medic, dude! Medic! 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 Fisk, kan du ikke seriøst ikke spore ned som medic? Oh. Medic, dude! Oh. Jeg er klar nu. I guess. We have defused objective apples. The enemy has all objective fire. I am the crispy dude. I make some crispy. Vi skal det sammen den anden. We have defused objective butter. Jeg løber hen og beskytter B. Det er nok det eneste, jeg kan gøre lige nu. Nej, jeg får det med det. Åh, oh, yes! Var det vigtigt! Hvor kommer til fjenden? Jeg kan ikke se. Hey, flamme. Enemy coordinates have been sent to our artillery. Så lad os lige lidt for højt den her. Kommer her står mod dig. Her står mod dig. Jeg er død. Desværre. Ja, jeg tror også, at vi har ret godt vundet den her. Med mindre... Jeg ved det ikke. Med mindre vi virkelig... fucker op. Spawn på dig. Han er lige dernede, mand. Han er meget lav. Nå, der var en. Ja. Så er det, så ham. Tag ham derovre. Han er død. Nice. Lækkert. Hey. Jeg er ret sikker på, at den der flametrooper kit, den lige reddede os der. Ja, den her, den var reddet med mit liv i lang tid. Ja, hvis jeg ikke havde spillet smart, men ikke kunne holde en liv længere, men jeg tænkte, jeg ville frem og have nogen være med, hvor det skete. Jeg gad ikke sidde og vente. Jeg tror, den person, der dræbte, der var en på en hest. Så. Ja, jeg var snart level. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er. Der er ret lang tid til. Jeg stiger level. 24 minutter for mig. 103 minutter for mig. Hvad level er du inde i? Jeg er level 76. Det er level 24. Ja, okay. Jeg har spillet det en del mere end dig. Ja.